damernes semifinale til herrenes Tito. Og mand, første mand på punktet, det er en up-and-coming mand, som vi ser meget frem til. Han er selvfølgelig lidt orange, fordi han er fra Holland. Han hedder Fabian Rosenbrand, og han skal møde nordirske Daryl Gurney, der kommer op på punktet her og hilser på caller. Little Richard Aston, som han bliver kaldt. De to, de er altså frem til hinanden. Men lad os bare sige, at det er jo i hvert fald for Fabian Rosenbrand, det var, da vi startede det her stævne, og det vi snakker om det her stævne, du og jeg, Brian, der så vi meget frem til lidt af ham. Hvorfor? Jamen, han er jo ny, og han har lavet nogle gode resultater i løbet af de sidste år. Og til trods for, at han ligger nummer 187, det skal man ikke så fejl af. Han hammer stort set alt, hvad der var i går. Han havde en svær vej, synes jeg, og der er blandt en af vores egne danskere, hvor han tryllede simpelthen i de udlæg der, som Pierre Laursen havde, og han lukkede 146 og 170, og det kan man ikke have noget op imod åbenbart, eller hvor kære Pierre Laursen, han kunne i hvert fald ikke. Og så ser vi selvfølgelig også, at vores mænd generelt har noget højere gennemsnitsscore per runde her. Vi har altså lagt ud med Daryl Gurney, der vandt lodtrækningen til den her semifinale, og altså fik lov til at starte ud. 84. Mændene scorer i snit lidt over 30 per pil med det her stævne. Har vi et kilo og 80. Hvad kalder det? 280? Ja, 180. 180 til Fabian Rosenbrand. Dagens anden af den slags. Han holder altså fuld tryk på Daryl Gurney, der I kigger følger med i scoren. Ja, Fabian, der er en utrolig hurtig spiller, altså det er en kendetegn af de hollandske. Daryl, han er helt udkendt for mig i hvert fald. Jeg har måske set ham tidligere i EM, men han har ikke gjort sig bemærkelsesværdig, men det har han så i år. Slog jo danske Stig Jørgensen i kvartfinalen. Ja, langt Stig efter den kamp, og han synes, at det var selvfølgelig god lodtrækning, men han var altså udbrændt for den kamp. Det har været en lang dag. En lukket mulighed her for Daryl Gurney. Der ser det. Sikker færdig af Daryl Gurney. Og vinder første sæt, og det er, som også for damerne, bedst ud af 7. Fabian Rosenbrand starter andet sæt her. 140. 134. 60. Spørgsmålet er, om Daryl Gurney kan holde pressen på Fabian Rosenbrand. Han ser ud til at være godt kørende. Nordjyske Daryl Gurney. Rosenbrand. Ja, som jeg sagde før, han havde 2 chancer i går, men ja, i går, det var som sagt en anden dag, og der kan stige meget over sådan en dag her. Det er den første gang på dagen, selvom han har spillet i går, så ja, der sker altså nogle ting der. 100. 125. Rosenbrand, der altså har en meget interessant og meget velkendt landsmand, som ikke er til stede ved det her stævne. En af verdens største startspillere, nemlig Raymond Barneveld. Eller bare Barney, som jeg selvfølgelig kaldt blandt venner. Ja, det gør han. Han er ikke til stede her, fordi han, ligesom en del andre af verdens allerbedste spillere, har været med til at bryde ud af verdensforbundet og lavet deres egen lille piratliga. Her laver Daryl Gurney sin egen lille piratudgave af den her semifinale. Han er altså foran 2-0 i sæt over
Fabian Rosenbrand, som vi kan se. Vi er i gang med tredje sæt allerede. Det går hurtigt her. 22-årig Daryl Gilney. Ja, Daryl spiller med 30-36 per pil indtil videre, og Fabian Rosenbrand 28,8. Et snit, der helt klart gør sit, men de er så også gode til at lukke, når de har muligheden. Vi ser ikke alle de her ekstra chancer. Man skal lukke på første mulighed. Ja, det er det, der er forskellen på her damen her. Det er, at de skal have flere point, og det er vigtigt at kaste til lidt mere. Det er mere ens, hvis man siger sådan frem for damernes, og ja, så sidder på dublerne. 93. Og Fabian Rosenbrand her, der ikke er vant til at stå i den her slags finaler, semifinaler. 46. Måske en lille smule nærmere fra den unge mand. Ja, fordi han ikke har spillet en hel dag, altså det havde han i går, da han nåede til 40. til singler og dubler og sådan noget, og det er altså en anden form for dart. Plus man, altså som jeg sagde tidligere, da vi snakkede om dame singlerne, 85. man går fra at spille ud på et gulv med masser af dartskiver omkring sig, masser af mennesker omkring sig, så går man op i et højt podie her med ekstra meget lys og altså også et par tv-kameraer på sig. 96. Det gør sikkert også noget ved nerverne. En 19-årig hollænder mod en 22-årig nordirer. Begge to håndværker. Denne her, han er VVS'er, 100. mens Fabian Rosenbrand her, han er maler. Jeg ser, man kan få hele paletten fuld. 60 score. Northern Ireland requires 72. Holder altså stadigvæk et lavt gennemsnit. Fabian Rosenbrand ikke nok for at lægge pres på der sådan. Nej, overhovedet ikke. Game and the third leg goes Han får to heller ikke mange chancer. Der er jo gode, han kom simpelthen ud med det godt fint med. Det er utroligt stærkt. leg. Fabian to throw first. Spiller generelt bedre end Fabian, det må vi tage. Fabian, der også har lidt pres på sig. Holland er jo regerende europamester. Og verdensmester, hvis ikke jeg lige husker helt forkert. Så de har jo lidt pres på sig. 100. Pres er der også lige nu på Fabian Rosenbrand her. 100. Svarer igen med 100. Daryl Gilney, som vi ser her. Nordjyske spiller han er altså har fundet frem til på BDF's rangliste nummer 120. 140. Der får han 140. I stedet af sin verdensrangliste. Med modsat fortegn. 43. Northern Ireland requires 161. Jeg skal sige, hvis I sidder derude, som ser og har lyst til at stille nogle spørgsmål til folk med bag Europamesterskaberne her, så har vi altså en e-mailadresse, som man kan skrive til. En e-mailadresse, vi vender tilbage til, når vi skal have gjort den her kamp færdig. Spørgsmålet er, om Daryl Gilney, han kan gøre kort proces. Det kunne han ikke. Netherlands require 138. Så er det altså nu Fabian, hvis du skal gøre det på med området. Sidste chance for Fabian Rosenbrand her. Den var brændt. Den er væk. Ingen tvivl om, at 60. Daryl Gilney nu her bare skal score en dobbelt 4. Ja, 3 match 4. Kan være svært. Men sikkert den første. Det kunne være svært, men det var ganske let. Daryl Gilney gør det uden ved Fabian Rosenbrand, det store hollandske hoved. I stedet for er det altså Daryl Gilney fra Nordjylland, der står i mændenes finale. But what a tremendous semi-final that was. Two young men showing us how to play darts. First of all, we're going to see off the stage a young man from the Netherlands, his first European spillere, der altså in the big final. Please put your hands together. de spiller deres veje her. Fabian Rosenbrand siger
Tak for det. Jeg går til scenen.